to recordar. Ay. Es que hay una persona con mamá. Nej, du gør det ikke mere. Jeg er det er måske skørt. Du prøver hun at være smart og tage sin sæde. Det kunne nok være en god idé. Og tage den af. Han bliver sur, hvis man han får sæde på. Hva? Jeg kan ikke huske dit navn nogle gange. Clara. Nå, nej. Jeg sagde lige Clara. Det var ikke mig. Jeg har overhovedet filmet det alt det, vi har filmet. Ja. Men nu er hun meget interesseret. Ja, ja. Interesseret i hvad? Ja. Hvis du kan opføre dig ordentligt snart med en, og lad mig have været med. Og gå til det matematik der, så får du fuldt hardt i det vej, lige så snart den er ledig med den anden del. Ja, men hun ved godt, at det er besøgt. Jeg skal bare have spørgsmål til mig. Kom, vi skal have et efterhånd, og gider dig ikke, når jeg har om mandagen, der er måske. Ja, men så må du snakke med ham om, om det kan være, eller så må vi snakke med ham om, om det kan være en anden dag end mandag. Han er ved at være træt, når han vil gerne ind. Og nu går jeg ud og starter bilen. Og du kommer. Og Clara kommer. Jeg synes, det er fint. Selvfølgelig skal Clara også. Nej, jeg lader hende blive her. Hører du, hvad jeg siger? Ja. Hvor kommer der? Han er min par og min hest. Lad være med at gå så langt. Jeg giver op. Prøv at give ham en godbid. Det tør jeg ikke, hvordan man gør. Sådan her. Vis mig. Nej, gør den lige først. Okay, skal jeg holde kameraet? Ja. Okay, nu er det Claras tur til at prøve. Og se, den er væk! Ad. Nej, gør nu din jak! Nej, gør det på ham. Sådan. Og hans hår. Vent, 2 sekunder. Bare lige af ham. Må jeg? Jeg skal bruge hårrenseren nu. Gå væk. Fim lige her. Det gør jeg ikke. Kom her. Ah. Du har 20% bare du. Yep. Det er et spørgsmål. Endnu mere. Hvad?
Og den her nu. Det er ikke den samme slags. Der var. Okay. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan jo stadig lave en aftale, hvis du stadig laver YouTube. Mm. Er du en god hund? Sofie? Sofie? Jeg skulle lige til at sige, at du er en god hund. Hund, det passer ikke. Men du står bare ikke. Hej. Hvor, hvad skal den nu? Jamen, den skal i boks. Den skal ind der i boks. Nu her. Så nu går de den hej. Pest. Han kommer på YouTube. Hej. Kom lige. Ja. Husk at subscribe. Ja, se vores andre videoer.